İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig
Kaptein. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Kaptein. Kaptein. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. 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 Dygtig. Dygtig. Dygtig.
dygtig, klatre, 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 kyst, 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 indsamle, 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 kollegium, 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 kamp, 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 komfortabel, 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 vælge, vælge, cirkel, cirkel, klasse, klasse, dygtig, dygtig, klatre, klatre, kyst, kyst, indsamle, indsamle, kollegium, kollegium, kamp, kamp, komfortabel, komfortabel, selskab, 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 brokke sig, brokke sig, brokke sig, brokke sig, forvirre, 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 bygge, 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 lykønskning, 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 indehold, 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 skak, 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 kinesisk, kinesisk,
Kinesisk. Kinesisk. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. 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 Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. Kopi. Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli.
juli, pule, pule, cirkus, cirkus, klart, klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Pa. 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 Onten. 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 Udveksle, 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 farligt, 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 farligt. Mørk, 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 død, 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 død. Kære, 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 lækker, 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 lækker. Ordbog, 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 ordbog. Forskellige, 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 forskellige. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk, mørk, død, død, kære, kære, lækker, lækker. Ordbog, ordbog, forskellige, forskellige,
svært, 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 flittig, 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 flittig. Dele, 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 dobbelt, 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 dobbelt. Tegne, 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 tegne. I løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af. Tidlig, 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 tidlig. Enten, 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 enten. Andet, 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 andet. Flow, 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 flow. Svært, svært, flittig, flittig, dele, dele, dobbelt, dobbelt. Tegne, tegne, i løbet af, i løbet af, tidlig, tidlig, enten, enten. Andet, andet, flow, flow, ingeniør, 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 ingeniør. Knock, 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 knock. Go in, go in, go in, go in. Indgang, indgang, indgang,
Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. Dinosaurus.
Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. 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 Ønske. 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 Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte.
Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. First. First. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive.
fjerde, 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 fjerde. Gevinst, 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 gevinst. Generelt, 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 generelt. Få, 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 få. Gave, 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 gave. Globus, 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 globus. Lim, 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 lim. Mål, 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 mål. Godt, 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 godt. Karakter, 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 karakter. Fjerde, fjerde. Gevinst, gevinst. Generelt, generelt. Få, få. Gave, gave. Globus, globus. Lim, lim. Mål, mål. Godt, godt. Karakter, karakter. Bestå, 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 bestå. Græs, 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 græs. Købmand, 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 købmand. Dyrke, dyrke, dyrke,
dyrke, vane, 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 halt, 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 håndtere, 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 høst, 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 favorit, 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 fransk, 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 bestå, bestå, græs, græs, købmand, købmand, dyrke, dyrke, vane, vane, halt, halt, håndtere, håndtere, høst, høst, favorit, favorit, fransk, fransk, venlig, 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 frustrerer, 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 yderligere, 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 hammer, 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 lommetørklæde, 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 had, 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 høre, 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 himmel, himmel,
Himmel. Himmel. Tung. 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 Skjule. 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 Venlige. Venlige. Frustrere. Frustrere. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. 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 Historie. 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 Ferie. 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 Ærlig. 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 Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie.
Ferie. Ærlig. Ærlig. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. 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 Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Ö. Ö. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott.
Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Dovn. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Dovn. Dovn. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. In. In.
In. Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. Kan.
Kan. Kan. Betyd. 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 Medicin. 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 Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt.
Markt. Sehen. Sehen. Gugleb af. Gugleb af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevægelser. Bevægelser. Film. Film. Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ingen. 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 Højlydt. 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 Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt.
Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. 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 Bestille. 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 Ein. Ein. Ein.
Ein. Pakke. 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 Smerte. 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 Palæs. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. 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 Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. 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 Kartoffel. Kartoffel.
Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. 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 Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække.
trække elev elev skubbe skubbe kvarter kvarter hurtig hurtig temmelig temmelig hæve hæve læs læs optag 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 nægte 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 reparation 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 respekt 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 modsat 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 udenfor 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 forbi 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 jordnød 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 skrald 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 vær venlig vær venlig vær venlig vær venlig optag optag nægte nægte reparation reparation respekt respekt modsat modsat udenfor udenfor forbi forbi jordnød jordnød skrald skrald vær venlig vær venlig
Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. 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 Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. Saltet. Saltet.
saltet. Gemme. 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 Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. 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 Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. Skyd.
Skyde. Skyde. Kort. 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 Råbe. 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 Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyde. Skyde. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt.
skilt, stille, stille, siden, siden, HR, HR. Sæd. Sæd. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søn. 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 Glat. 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 NYSE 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 så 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 i jord, i jord, i jord, i jord, brug, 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 brug. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt, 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 syvende, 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 syvende. Søn. Søn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Brug. Brug. Sæk. Sæk. Salg. Salg. Skræmt, skræmt, syvende, syvende,
Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Eon. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. Stadig. Stadig.
Stadig. Mærkelig. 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 Strække. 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 Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. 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 Eon. Eon. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. Lever. Sød. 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 Svinge. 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 Bor. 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 Tage. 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 Smag. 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 Underviser. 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 Fortæl. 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 In. In.
In. In. Teater. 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 Tyv. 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 Sød. Sød. Svinge. Svinge. Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. Smag. Underviser. Underviser. Fortæl. Fortæl. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom.
Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Bene. Bene. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse.
Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. Landsby. Landsby.
Landsby. Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. Garn.
Garn. Garn. Endnu. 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 Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje? Vilje? Uden. Uden. Undrer mig. Undrer mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Ung. Ung.